Og de kommer bare efter dig. Ja, ja. Må du over lidt baggård? Vi er forladt det her. Vi er forladt det her. Det er så forladt, mand. Jeg har drukket herhjemme 20 gange, mand. Gå hjem. Du skulle fandme op gå hjem, mand. Gå forladt. Ja, jeg er forladt, mand. Gå forladt. Jamen, så slå mig, mand. Så slå mig. Kom nu. Nej, nu er mand. Jeg står herude. Ja, det er fedt. Det kan jeg også, mand. Hold kæft. Gå hjem. Hvor er vi baggård? Hold det her. Nej, slå, mand. Nu er mand. Slå. Hold det her. Slå, mand. Hallo. Jeg kommer lige og slår lige om lidt. Hold nu kæft. Luk røven. Prøv nu, jeg skal nok selv holde. Ja, jeg er lige baggård. Det er færdigt. Jeg vil lade. Luk røven nu. Gå op i baggården. Det stod i gang med mig. Så skal jeg selv komme ud og slå det. Jeg Det er så, mand. Hold da. Hold nu, hold nu op i baggården. Det er en båndhak. Hvad vil være dum? Hvad vil være dum? Hvad skal jeg fandme? Det er sådan lidt. Gå op i baggården. Så op nu. Jeg kan ikke stå her. Nu! Hvis jeg kommer ned på min lejlighed, så er det min nu. Så bliver jeg så dum. Jeg bliver nødt til. Jeg giver bare ikke sådan her. Jeg er ved at være mig.